Hej alle sammen, i dag skal vi lave smoothie. Ja, og det vi har, isterning, vindruer, rabarber, vandmelon og jordbær. Okay. Vi starter med at putte, og så skal der også lidt mælk i, tænker jeg. 1, 2, 3, 4, 5 jordbær i. En enkelt istang. 2 isterninger. Bare den der. Og så den her vandmelon. Og så en skurs mælk. Eller ikke endnu. Skal der ikke mælk i, eller hvad? Skal der ikke vandruer i år? Jo. En. Hej. Så det bliver sådan en rød en med lidt druer. Ja. Okay, vent lige. Det var lige vores far, der skulle fortælle os noget om, at vi ikke skulle putte så meget mælk i. Nej, det har vi jo heller ikke gjort. Og hvis vi så mangler væske, så kan vi komme sådan noget her i, så de stadig holder det røde. Noget jordbær. Nej, det var ikke jordbær. Hindbær. Ja. Så vi holder lidt den røde i det. Noget vent. Det var forkert. Ja, men så er det svært. Dårligt her. Nej, vi skal lige. Er det låst? Nej. Og så nu putter vi bare ting i sådan her. Burde den være låst. Vi starter bare på 2. Er der strøm til? Nej, jeg har ikke puttet. Nej. Teknisk giver problemer. Ja, sådan du stiller til. Nej, lad mig. Ja, Tobias. Hvor fint. I'm not drunk. Hvis jeg lige hurtigt, så har jeg vist. Tobias, hold det her. Og det kan godt sprøjte. Så lige hurtigt hold det. Hold. Nej. Så der skal rabarber i. Jeg snakker om rabarber hele dagen. Er det ikke rigtigt? Jo. Jeg skal putte et lille skud af det her i med det samme. Nu fordi den der bare. Den er. Jeg har jo låst. Men jeg har låst. Slap nu af. Det ved jeg ikke. Så. Okay. Vi vender lige tilbage, når vi lige hurtigt har blendet det. Og det kan larme. Okay. Ja, vi har fået det til at virke, og vi putter lidt mere ting i. Fuck, vi vidste det ikke virker. Nej, men det virker ikke. Ja, vi prøvede, og så virker det ikke. Men skal vi ikke bare putte alt i? Jo, det var... Måske burde du hente lidt mere rabarber. Nej. Og så burde der komme lidt mere mælk i. Nej, vi bruger det der. Jamen, så er det ikke lidt, bare lidt. Nej. For helvede. Eller sådan, det er nok nu. Vi skal bare lige have et... Nej, lige alt vandmelonen. Nej, ikke nu. Vi skal lige have drejet det rundt. Nej, ikke noget af det der i. Prøv at se, det skalmer helt. Ja, det skælder. Det er alt frugten, der ligger nede i bunden. Der skal mere væske i skud. Nej. Ikke lige nu. Vi vender tilbage om lidt. Vi glemte bindruer. Så, 2 mere. Bup. Vi vender tilbage igen lige om lidt. Okay, måske får vi lidt mere rabarber, men så bananis tror jeg vil være godt. Lige skulle I smøre det her. Jeg gad gerne have lidt mere mælk i gaden, ikke? Det synes jeg med trøje. Hold gad. Det er for meget væske, tror jeg. Grunden til, at der ikke må komme så meget mælk i, det er fordi, vi drikker minimælk. Og det er fordi, det er det eneste mælk, vores mor kan lide. Åbenbart. Ja.
Nu kommer Mathias med nogle rabarber. Ja, jeg kunne ikke lige bære isen. Nej. Ja, og kommer der lidt mere rabarber i. Jeg kommer lidt mere mælk i, og så lidt af det. Du kan bare lige blande lidt imens. I skal ikke lige høre det blandt før. Eller jo, det må I gerne. Derfor er det en god grund til at subscribe. Ja. Han siger, at vi skal pause. Så er den færdig med en ekspres. Ja. Og det eneste, vi lige puttet i, det er lidt bananis og morgenmad. Ikke morgenmad. Det var chokolade. Morgenmad. Chokolade. Morgenmad. Nej. Chokolade morgenmad. Nej. Hvad var det så for noget morgenmad? Chokolade. Ja, chokolade. Og så smagte det lige med en teske, det smager kun af rabarber. Ja. Det føles ikke som om det er en smoothie. Nej, en smoothie skal jo være kold. Den her er ikke kold nok. Men den smager en smoothie. Ja, det var det. Farvel.